Jeg vil helt sikkert redde mine bryllupssko. Jeg kan lige hive dem frem. Jeg fik dem lavet specielt og bestilte dem på Mount Street i London hos Louboutin, og det var også en helt særlig skooplevelse at være derinde og få lov at vælge mellem både modeller og materialer osv. Og så minder de mig om en helt særlig dag. Så dem tror jeg vil redde til Brande. København har jo efterhånden fået rigtig mange lækre skobutikker fra vores egen Louboutin til nu også Illum, som har åbnet næsten en skohimmel på anden etage. Og der kigger jeg helt klart. Men ellers så for mig er det meget, når jeg er ude at rejse eller online.